Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Som I nok kan se på titlen, så skal vi altså simpelthen træne med Danmarks bedste bodybuilder. Grunden til, at jeg siger det nu, det er fordi, at der hvor jeg trænede med ham, der var han en uge ude, så det betyder altså ikke, at han havde stillet op endnu. Men han har simpelthen vundet førstepladsen i DFNA, og så lige siges, at jeg kommer til at cut alle back-off-sets af, fordi at ellers bliver videoen alt for lang. Men smid et like på den her video, og så lad os bare komme i gang med træningen. Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Som I nok kan se på titlen, så skal jeg træne med en bodybuilder. Og i dag er det simpelthen Mark Trosborg, vi skal træne med. Og i dag bliver det selvfølgelig en push day, fordi at, det er jo det der fedest. Vi skal følge efter ham her og se, hvordan han træner som bodybuilder. Kan du lige fortælle lidt om dig selv? Jo, jamen, mit navn er Mark Trosborg. Jeg konkurrerer i bodybuilding. Og jeg er lige nu en uge ude fra DFNA, så det vil sige det naturlige forbund, vi har i Danmark for naturlige atleter. Jamen, vi skal jo igennem en fuld push, så, og vi kommer til at træne med høj intensitet, så vil sige, vi kører ting til failure. Vi kører også med en forholdsvis lav volumen, men vi skal starte med sådan en low incline dumbbell press. Typisk så har vi et topset, kalder vi det, og så et backup set med lidt højere reps. Jamen, det er alt mellem det første sæt er typisk mellem 6 og 10 gentagelser, det andet sæt er typisk mellem 10 og 12. Det kan også være nogle gange lidt højere i nogle isolationsøvelser, for eksempel triceps eller sideskulder. Så alt mellem 6 og 15 gentagelser. Hvor mange kalorier skal du have på en dag? Jamen, først får man sige, at det er meget forskelligt, hvor meget man skal ligge på. For sådan en som mig, når jeg skal tage på, så skal jeg faktisk ikke ligge særlig højt. Så hvis jeg lægger omkring 3600-3700 kalorier, Så tager jeg på et rimelig højt tempo. Jeg tror faktisk, der er mange, der ligger over 4-5.000, men det kommer fuldstændig an på, hvem man er. Men det betyder så også, at når jeg skal tabe mig, så får jeg ikke så mange kalorier. Så jeg er helt nede omkring sådan noget 1600-1700 kalorier igen. Det har været de sidste par måneder i hvert fald. Jeg har min træningsrotation, at bare 10 dage, så har jeg 6 træninger, jeg skal nå. Jeg kører. Så der er 10 dage? Ja, kan man sige. Ja. Men det er stadig bare push, pull, rest, legs, rest. Og så kører det samme igen, bare med træningssetuppet på den nye push, pull, legs, det ser anderledes ud. Men skal vi bare starte? Det er incline dumbbell press. Ja, yes, lige præcis. Okay, så jeg tænker bare, at hvis vi begynder at varme op, så skal vi bare se, hvis der er noget forkert. Ja, det skal jeg. Jeg har jo fulgt med i træning, og det var god til at træne, så derfor siger du, at du var langt foran, da jeg var på det tid. Hvor mange år har du egentlig trænet bodybuilding? Decideret fokus på bodybuilding kun 3 år eller sådan noget. 3 år? Ja, når jeg træner 14,5 år, og jeg har altid bare trænet konsistent i min træning, og jeg har altid trænet hårdt. Så da jeg startede på bodybuilding, der var ikke plads. Der havde jeg stadig bygget meget masse. Jo, jeg prøver 34 i dag. Gud, jeg gør det. Du har mod på det. Du var et godt spot i hvert fald. Ja, det tænker jeg, vi gør så. Ja. Tager du ikke sådan nogle supplementer? Kreatin? Protein? Eller sådan noget? Jeg tager alt det mest basic. Jeg bruger selvfølgelig proteinpulver. Ja. Så tager jeg kreatin. Jeg har noget D-vitamin, omega-3, fiskolie. Ja. Så tager jeg en enkelt multivitamin også. Så tager jeg også den drink, jeg går og drikker her, mens vi træner, det er også noget. Jeg tager faktisk aldrig pøber, jeg gør. Nej, det har jeg aldrig gjort. Altså, jeg drikker jo masser af koffein og lidt af kaffe og Monster og sådan noget, men jeg tager ikke decideret pøber, jeg gør. Så drikker jeg noget EAA, altså nogle aminosyre, det er egentlig bare lidt ekstra protein og så noget kulhydratpulver. Jeg siger, det er noget af det sidste, man skal fokusere på, men hvis man går så meget op, som jeg gør, så kan det fordelt give de der ekstra procent under træningen. Det var 34, du skulle prøve. Yes! Come on.
Var det 8 eller hvad? Ja, jeg vil ikke tage den sidste med. Så. Altså 7. Ja. Binker du egentlig til? Ja, når jeg ikke er prep, så binker jeg. Okay. Jeg så et klip, hvor du tog 130 for incline dumbbell. Hvad er incline dumbbell? Gjorde du det? Okay, jeg tager 160 i incline bænkpres, ja. Men tager du så normalt? 200 eller sådan? Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg tager i en flad bænk, fordi at tit, når jeg begynder at komme op i høje vægte, så plejer jeg at få lidt problemer med skulder og bryst, ja. Og jeg får ingen problemer med skrår, så derfor har jeg mest kørt det, og så plejer jeg at køre flad dumbbell presses. Jeg løfter 2,85 i dødløft, og 2,35 i squat. Så for en bodybuilder, der ikke fokuserer det, ja. Så der på styrke, så er jeg godt tilfreds med min styrke. Det er sygt. Ja. Så kører vi et back-offset nu, hvor vi gerne skal ramme et sted mellem 10 og 12 gentagelser, men stadig selvfølgelig. Hvad er det så, vi kører nu? Så skal vi egentlig have en... Det er fordi, normalt kører jeg den her træning i et andet center, hvor jeg tager en skulderpresmaskine. Det har vi ikke her. Det kan være, du vil bestemme en skulderpres af en eller anden. Det kan være med håndvægte, eller det kan være i smidstativ, eller hvad du tænker. Vi kan jo godt i håndvægte. Det kan vi godt. Altså, man kunne jo godt træne bare mavehike og sådan der. Ja, tak. Fordi der er ingen handlinger. Faktisk. Det kan man jo ikke i fitness. Det må man ikke. Nej, det må man sgu ikke. Ja. Jeg skal nok nu fikse. Ja. Godt, yes. Kom ned, kom. Yes, godt. Godt. Hvis jeg skal assistere på dem, så vil jeg gerne have lidt tættere på vippepunktet der. Ja. Det er derfor, jeg bare siger, vi holder. Ja. Ja. Implementerer du tit dropsets i de træninger? Vi har faktisk et dropset i dag. Det er lateral racing. Men ellers... jeg kører jo et program efter min coach. Så det er et dropset, bare en måde at bruge en entitetsteknik at bruge. Jeg har det i 3 ud af mine 6 træninger, tror jeg. Okay. Okay, jeg må prøve mig frem, så vi prøver 36'eren, og sagen er ikke, om jeg får 3 eller 8. Var det ikke sådan 8 der? Jeg tror, han tager 9. Så er det et back-offset, eller hvad? Så er back-offset, ja. Inden du sådan stiller op, så får du også sådan, får du sådan en tan på, eller hvad? Jo. Ja, man får bare dagen før, man skal på scenen, får man sådan en base coat. Det er det første lag tan. Og så får man igen på selve scenen i dagen. Og det er bare for, at musklerne fremstår tydeligere på scenen, at man har en mørk og flod. Jeg plejer at have skulder på sparmen der, og så gør jeg kun lateralis på push. Ja. Så jeg ikke har for mange pres ud. Fordi det synes jeg bliver lidt for hårdt. Mm. Men du skal i hvert fald have, at du... Det er ekstremt sjældent, man ser det hos generelt alle, men især hos 16-årige, at de kan finde ud af at træne. Altså, de kan finde ud af at presse sig selv, når de træner. Ja. Så det skal du i hvert fald have. Tak. Hvad var næste øvelse? Det var den der bryst? Det er sådan en kalder en D-handle press fly. Men vi skal ikke helt køre samme rep ranges nu. Jeg skal lige se, hvor laver min lyd. Ja, 3 sæt. 10-15 i dem alle sammen. Jeg hører mig, det er tungere, det her. Yes. Yes. Tak. Ja, der er godt. 5. 6. Yes, kom. 7. Yes. 8. Kom, har den 8. Lidt fuldt lige på. Tryk igennem. Yes, du har den nu. Yes. Ja, den er god. Prøv den til. Ja, yes, det er den. Kom nu. Det er godt holdt. Så er for langt vej op. Fik 8,5. Ja. Og så i den her, der falder man... Altså jeg har faldet 2 reps. Jeg faldt 2 reps fra første til andet sæt, men nu falder jeg måske 2 reps mere. Så man bliver bare meget mere træt fra sæt til sæt. Jeg tror måske godt, det kunne tage det der starten. Ja, men det tror jeg også.
tæt. Må du overhovedet snakke på din træning? Nej, det må jeg sgu ikke. Jeg får har du nogle cheat days så? Nej, men har jo altså cheat day, det er mere sådan noget bodybuilder, de bruger mere. Hvis der er en dag, man skal have mere mad eller et eller andet, så bruger man sådan en refeed dag for at fylde op i depoterne typisk. Så det kan være min refeed dag. Det gør sådan noget. Jeg er ved at blive for flad. Jeg skal ikke blive for flad. Sammenligne det lidt med, hvis du har en bil, så vil du gerne nå at fylde den op, inden den bliver tom. Ja. Og så kan man have nogle refeed dage, hvor man ligger lidt højere på især kulhydrater for eksempel. Men skal du simpelthen ikke bare mindre de næste par dage, eller hvad? Nej, så er det bare tilbage på planen derefter. Så min refeed dag, det er typisk bare, at jeg får mere ris, mere kartoffel. Ja. Er det dips, du kører nu så? Ja, så skal jeg også have dips til, og så tænker jeg også, jeg ryger trøjen. Jeg går for 6. Yes, let's go. Jeg ved ikke, men jeg er ikke sikker på, om jeg kan få den. Yes. Der kommer jeg. Oh, yes. Hej, kom. Ja, yes. Godt. Tryk. Yes. Okay, jeg tror, jeg ikke går for inden. Stærk. Jeg tænker, jeg smider trøjen direkte efter. Ja. Pumpet her. Så kan vi se. Yes. Så ser vi, hvordan det ser ud. Altså, tager vi, hvordan vi skal køre de der poseringer. Ja, det tænker vi godt til sidst. Ja. Det er en overraskelse. Hvor mange derude. Jeg har holdt det hemmeligt jo. Hold da. Helt vildt. Det er jo sygt, det der. Altså, du kan bare se alt på maven der. Træner du også mave? Eller? Jeg træner mave. Jeg har 6 sæt mave på i løbet af 10 dage. Det var kettlecrunch, det skal faktisk også have i dag. Vi slutter med det. Okay. Ja. Nu er det kun isolationshus, er det det? Lateral raises, yes. Nu er der bare lidt lateral raises, triceps og mave. Hvad kommer man i triceps for? Pushdown eller extension? Vi kommer til at køre en almindelig pushdown, ja. Hvor mange tæt kører vi så her? 2, og det er der så dropset efter det andet. Så det er kun 2 sæt. 11-15, yes. Og så direkte drop. Ja. Kom vi flip 13 til den anden, kom vi skal også 13 her så. 11. Var det 11? Ja. Yes, kom. Hvad var det, vi skal have en mere? Kom. Der, kom. Der. Jeg har ikke. Det er ordentligt, kom. Kom. Yes, der. Kom, nu skal den køre selv død. Kom, så sidst. Ikke tænk så meget på, hvor meget godt du får, nu skal den bare være helt færdig. Yes. Hvornår var det, du begyndte at træne? Sådan alder. Altså ikke seriøst, men bare begyndte at træne. Det gjorde jeg med mig i fitness dagen efter jeg blev 15. Man skulle være 15 år dengang. Ja. Jeg tror godt, man skulle være 14 i dag, skal man. Jeg startede, da jeg var 15. Ja. Jeg meldte mig ind dagen efter jeg blev 15, og jeg var allerede sådan begyndt derhjemme at træne. Vi var med push-ups og pull-ups og mavebøjning og sådan noget derhjemme. Så meldte jeg mig ind dagen efter jeg blev 15, og så har jeg bare trænet konsistent siden. Og jeg er 29 i dag. Så 14 år? Ja, 14,5 år. Men jeg håber for din video, at jeg gør det godt. Det kan være, at jeg har allerede skrevet det i starten af videoen, eller sådan noget med, om du har vundet, hvis du har det. Ja. Jeg er ret sikker på, at jeg skal til VM. Jeg behøver ikke vinde. Kan man ikke? Hvis jeg får en top 3-placering, og det har været sådan et konkurrencedygtigt felt. Altså,
det ikke, hvis det ikke var sådan, vinderen han var den klart bedste. Hvis sådan noget, hvor det havde været tæt eller et eller andet, så med stor sandsynlighed, så får anden og tredje pladsen også en plads til VM. Men kender du nogen af dem, du skal stille op mod? Det gør jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke 100% sige, hvilken klasse jeg selv kommer i, fordi at, det er efter højde. Så det er ikke noget med vægt? Nej, ikke i år. Det var det sidste år. Men jeg var det højde. Jeg er normalt 1,76, men man kan godt miste lidt i højden op til en konkurrence, fordi man mister sådan noget væske og fedt under trædepuderne og sådan noget. Nå, så var det 8 mindst? Ja, det er ligesom sidste sæt. Det var tredje sæt, men så 8-10 hedder den, men bare tag det så mange du kan. Også når man når i den sidste del her af preppen, så grunden til, at man laver det, er fordi man elsker at træne, men træning det er bare ikke, det er ikke så sjovt, når man ikke har så meget energi. Ja, det er det. Så det er lidt en ting, der bare skal overstå. Det er også sjovt, når man løfter tunge vægte, og det går det er også sjovt. Nu var det meget hyggeligt at have selvskrevet det, men ellers så skulle jeg bare have overstået det. Man kan bare se alle muslerne med obliques, alt. Hvordan skal vi gøre det? Altså, ja, det er dig, der... Vi skal igennem sådan en normal poseringsrutine, tænker jeg. Så det er, når man har lavet sådan fire, det hedder fire quarter turns. Ja. Det er sådan, hvor man sidder forfra, fra siden, bagfra og der. Og så laver man alle sådan mandatory poses. Så det er sådan noget front double bicep, en lat spread. Det er sådan nogle ting, man skal igennem, når man laver. Ja. Så jeg tænker, at vi bare skal køre det igennem, som det vil se ud på scenen. Den første, det hedder en front relaxed. Så spreder man sin... Lats, sine vingemuskler. Ja. Det er forskelligt, hvordan man kan gøre det. Der er nogen, de vil gerne helt ud sådan der. Jeg kan godt lide, så det ligner, man nærmest hviler sin arm på sin lats. Yes. Så går man over til siden. Jeg kan godt lide at have, at man lige har det ben, der er længst væk. Det placerer man lige sådan, at de står lidt for skudt, som du kan se, jeg har. Så kommer benene til at syne større. Ja. Alt i bodybuilding og protein handler om at komme til at syne så stor som muligt. Forreste arm lidt op, den bagerste arm lidt mere ned. Det er godt nok forvirrende. Shit, det er forvirrende. Jamen det er svært første gang. Vi prøver bare så godt vi kan. Over til back. Så er det egentlig ligesom den første, der gerne vil sprede vingerne. Og så drejer man over og viser den her side igen. Så igen, det ben jeg har længst væk, det har jeg sådan lige lidt bagved, så mine ben kommer til at syne større. Sådan er det bare. Ja, næsten. Det skal bare lige prøves et par gange. Det er de fire, det hedder fire quarter turns. Ja. Det er dem man altid starter med at lave. Så går man over i det der hedder, nu begynder vi at lave mandatory poses. Så den første det vil være en front double bicep. Så råber dommeren, front double bicep. Sådan som mig og min coach gør, det er, at jeg bare har det ene ben let placeret foran det andet. Strammer op. Åbner op. Ja. Så husk at stramme over det hele, hele kroppen. Det hele handler altid om at fremstå så stor som muligt. Det der kan man kan lave som fejl her, hvis det er det for eksempel, man trækker alt for langt tilbage sådan her, så kan du se, at mine lats de er nærmest ikke eksisterende, hvis jeg gør sådan her. Yes, så vi gerne med at have vores vingemuskel frem også. Det er front double bicep. Går man typisk over i en front lat spread. Så lidt ligesom den relaxed vi lavede, bare vi har hænderne i siden nu. Yes, den har du prøvet før. Ja. Yes, igen benene, jeg kan godt lide at have dem samlet, let bøjet, og så skubbe mine vinger om sådan der. Går vi over i en side chest nu. Er det lige meget, hvilken side man gør det? Ja, det er bare den side, man bedst vil køre det med. Jeg kan godt lide at køre med min venstre side, faktisk. Fordi det er fordi, jeg har mine tatoveringer her. Nå, på den måde. Altså er det lidt svært at se, eller hvad? Ja, det er svært at se. Min højre side er faktisk nok bedre. Men på grund af det, så kører jeg min venstre side. Det er det her med, at vi gerne trækker benet ind. Kan du huske det her, hvor vi står sådan der?
Så vi gerne køre det her lår ind i knæet der, så det kommer til at syne større. Yes, så vi gerne vise det her en side chest, så vi gerne vise brystet også. Vi gerne vise skulder, vi gerne vise biceps, vi gerne vise det hele. Ja, skide godt. Så går man typisk direkte over i en side tricep. Den her. Yes, så det er stadig benet, vi vil have med. Det skal stadig være med. Ja. Og så armen bag kroppen der. Og så stræk den ud. Og så ligesom stræk ned i din anden hånd. Sådan her, eller? Yes. Få maven med, få det hele med, skulderen lidt tilbage. Og så kan jeg godt lige køre over i at lave den her variation af den også. Hvor jeg får lægen med og baglåren med. Så kan vi over til bagsiden. Rear lat spread. Det vil sige en lat spread bare bagfra. Man skal gerne vise den ene læg, så man tager det ene ben tilbage først. Armene op ligesom i en front lat spread. Og så bare. Okay. Så længere nu. Yes. Det er svært at tænke, at du skal have ballerne med, du skal have din baglov med. Ja, yeah, ja. Yeah. Du skal have det hele med, du skal have lægen med. Og så går direkte over i backdoor bicep. Det er godt lige at lige vise, at man får alle muskelfiberne ned, sådan lige. Yes. Der er de to sidste. Den ene det er abs. Den hedder typisk abs and thighs, altså mave og lår. Den typiske måde at vise det er, tager det ene ben frem, så vi viser lårene nu også, og maven, det gør vi at tage armene op, og så lave bøjningen der, som ligesom når vi træner maven. Yes. Så den sidste, det hedder en most muscular. Der er mange måder at lave en most muscular på. Den måde, jeg godt kan lide at lave den på, det er sådan her. Yes. Og jeg har armene her, lige under navlen. Så man skal ikke gøre sådan her, man skal gøre sådan her, eller hvad? Jeg vil gøre sådan her, jeg vil gerne altid fremstå så stor som muligt. Yes, jo, sådan der. Sådan der, yes. Og man kan, der er mange måder at lave den her på, der er også mange, der... Man kan også vælge at gøre sådan her, for eksempel. Ja. Men det er de ting, det er sådan en bodybuilding poseringsrunde ser ud. Så det handler ikke bare om, hvor stor og muskuløs man er, det handler også om ens præsentation, ens evne til at posere, ens condition. Hvor lavt er vi i et fedtprocent, så det er hele pakken. Okay, det var altså alt for denne her træningsvideo med Mark Trostborg. Tusind tak, fordi du var med. Der er selvfølgelig link til hans Instagram nede i beskrivelsen. Smid like på den her video, hvis du godt kunne lide den. Og selvfølgelig lige smid en kommentar. Og så ellers tænker bare, at vi ses i min næste video.